Har du lyst til at fortælle lidt om, hvad det er for et tæppe, du har lavet til hende? Skal vi så rykke, eller skal jeg dreje? Begge dele, tror jeg. Ja, det er faktisk tit. Sådan er det tit. Altså, det er jo nogle unge mennesker fra min familie. Og så i figuren er der også nogle hverdagsgenstande, som er rykket og forskubbet til ukendelighed. Ja, der er noget af det, der også er sådan lidt, sådan ligner lidt et badedyr. Ja. Og sådan lidt fedtmule snude-agtigt. Det måtte ikke blive for lækkert og for yndigt. Nej. Det går ikke. Det skal også være til at ånde i. Men jeg synes, de der ben, som menneskene har, det bliver sådan lidt ligesom sådan rumfartøjsagtigt. Samtidig med, at det er meget menneskeligt. 3, 2 og 1,5. Og nu skal de hjem på værkstedet, skal det spændes ud og gøres vådt. Og der skal syes velcro på, og der skal stænger i, så det kan hænge. Ej, hvor er det sjovt lille bund der. Ja, der er godt nok gang i det. Jamen på en meget stille måde, ikke? Eller sådan, jo. Det er ikke for meget, ikke? Ja, det skal hænge på Dansk Gobelinkunst udstillingen på Sofienholm, og bagefter på Trapholt i Kolding. Og det er i 2014.